Det skulle også være forbudt at spise tortillakød, og det skulle også være forbudt at spise hundekød. Husk at like alle mine film ude på YouTube med mine to søde tortillaer, Tilly og Laban. Og jeg mener hver et ord, jeg har sagt. Så får vi lidt mere med på egen film. Thank you.